ikke min skyld. Du må også lære at tage ansvar for vores barn. Jeg er så træt af, at hver gang jeg kommer hjem, så er jeg helt smidt. Jeg synes, det er dig, der ikke sidder en gang om morgenen og ikke siger til mig, hvad hun skal lave. Jeg skal sige det på arbejde. Hvad laver du? Du kører bare på arbejde. Jo, jeg skulle sige penge, jo. Hvad skal du? Jamen, hvad laver du? Køb trøje. Det hjælper os at kunne hjælpe på den måde. Det er jeg for det. Se pænt ud, nu har lavet det. Dejligt. Ja, bare, altså, du afleverer bare altid så fint. Tusind tak. Jeg går til dig på plads. Har vi nogen lektier for os i morgen? Nej, det tror jeg ikke. Nå, så ses vi. Ja, det gør vi. Hvad så, vil du prøve? Kom nu, jeg hjælper dig. Jeg hedder forresten Tobias. Jeg hedder Line. Hej. Jeg er ked af det. Det er ikke din skyld. Hvordan går det med benet? Det går fint.
Er der noget, jeg kan hjælpe med? Hej. Hej. Hvad så? Hvad så er det? Jeg har tømt opvasken. Det er skønt, du gider gøre det for os.